Katalysator er noget, som der bliver brugt i den industrielle verden. Virksomheder de bruger det til at sætte skub i processen og producere mere, end de vil gøre normalt. Katalysator er også noget, man kan bruge til at få ting til at reagere ved lavere temperaturer. Det bliver også brugt i hverdagen og i ovne, for eksempel, hvor der er ceriumoxid på ovnvæggene, og det fungerer som spalter af fedt, så du bare kan gøre ovnen rent med en klud. Hvis man tager sådan nogle mensers her og propper ned i en cola, så kan man få det til at bruges meget kraftigt og pludselig op. Det er fordi, når CO2 bliver opløst i sodavand, danner det bobler. Og det er fordi, at en mensers har en ru overflade, og på den der samler boblerne sig, og det giver en reaktion. Når CO2 opløst i sodavand skal danne bobler, kan det ikke lade sig gøre midt inde i væsken. Den lille CO2-boble skal nemlig medvirke til en kraftig overfladespænding. Det er der i vand, og det kan lade sig gøre. For at det skal kunne lade sig gøre, skal boblen helst dannes på en lille urenhed i væsken eller på overfladen i beholderen. Helt tilsvarende ser man CO2-bobler fra et glas med øl eller sodavand blive dannet på bestemte punkter på indersiden af glasset. Og hvis der er ekstra mange bobler fra en fadøl, kan man regne med, at glasset ikke er helt rent. Disse små ujævnheder, hvorpå boblerne kan dannes, findes der ekstra mange af på overfladen af de ru menserspasteller. Og det der er med til at gøre dem så effektive og frigøre sodavandets kuldioxid. Yder de mere, vil pastillernes indhold af gummi reducere vandets overfladespænding, hvorved det er endnu nemmere for boblerne at dannes. Man kan ikke bruge frugtmensers, fordi de er farvet, fordi der er det farvede glasur på ydersiden, og så kan sodavand ikke komme ind og reagere med mensersen. Cola Light eller Diet Coke er bedre end almindelig sukkerholdig cola. Dette skyldes, at overfladespændingen i aspartamholdige lightprodukter er lidt lavere end sukkerholdige sodavand. Det er altså nemmere at danne bobler i light sodavand. Nu vil jeg så optage, at jeg putter mensers ned i colaen, så det kan reagere, og det bliver skudt op i en lang stråle. Og man kan bare proppe på stykker i, så giver det en god reaktion. Det var så en knap så god reaktion.